det spændende vores. Hvad gør I, når I tager? En pæn en. Lars, vi går lige for ned ved optimisten, når jeg bare går op her. Fin fisk. Tag op med den. Den er svær. Tag op med den. Så I er hurtigt, så løfter du den op. Tag op med den. Skal ikke klone nu. Kom. Det går nok bare ud. Det skal holde i det. Der er heroppe. Bare ikke her, så kan vi stå med det. Tak. Grattis. Tak for det. Godt fisk. En hand? Ja, handfisk. Han er heldigvis ikke fyldt med røven. Nej, det er ikke derfor, den er fed. Nej. Den er fed, fordi den er god. Tak med det. Tak skal du have. Ej, jeg er glad af det. Er den en stor sten eller en lille? Bare kom med en sten.